Hvad købte du? Du ville spørge dig, hvad er det dyreste, eller hvad? Ja. Xbox og AirPods Wired. Kan I se det her, man? De nyeste AirPods, man. Det er bare uden R. Ej, det var for creepy, det der. Kan man se den her? Kan man se den her plads, som den hvorfor er vi bare first class? Okay, man kunne bare ikke overhovedet skrider. Det er også ret fedt, at vi tager sæde, når der er storm i Danmark. Er det gaffetæg, der er på vingen? Brutal landing. Nå, jeg nåede lige sådan en sov. Der er landing. Nå, ja. Jeg nåede bare at minde mit eget business, men lige pludselig var det bare... Det er det, jeg siger. Det er ligesom, når Kæver han bremser. Folk altid, når de gør det her. Nå, kæver du så over herude, ikke? Jo. Jeg skal lige vaske mig. Hvad? Men jeg skal ikke kræve det. Nej. Nu er det 4-stjerner, og så tænker jeg altså bare... Okay, nu skal du ikke spille rig. Hvad fanden er det ikke 5-stjerner? Når du står op, så står du op, så jeg er god til... Her, der. Hvad er det her? På tempo min ansigt, skal du lige? Hvorfor skal man stok i det? Hvad? Hvad? Det har jeg ikke sagt. Okay, har vi travlt eller hvad? Ja. Cheap codes. Hit lige en update, Adam. Hvad? Men når du får nok sådan et omformet hoved af det der. Vi skal bare have noget mad, ikke? Men pad thai-spottet derovre, det er kraftigt med lukket igen. Hvor alt er det, det er lort. Så hælder vi en walk. Hele vejen. Okay, så kan vi så ikke se en skid. Hele vejen dernede. Og noget mad. Nu stopper du. Hvorfor er det mærkeligt, at jeg blev færdig med at grine med kæmper, så gør jeg det, at jeg var 30 gange sjovere. You good girl. Hvad var det, du fik galt igen? Ja, pizza. Vi har den samme herre. Nej, hvor ser det godt ud. Hvad er det, Mikkel laver, bro? Ja, hvad er det, du laver, bro? Vi har sådan en skum, så lige skal jeg fucking... Ligesom det, så hver gang vi har haft en problem, så bare snakker med bunden. God tur endelig hjemme. Eller flyveturen. Flyet er forsinket. Hvad siger du? Det er sådan 20.000 kroner. Flyet er forsinket. Okay. Og ikke når fodbolden er vigtig. Det regner med min skærm. Ja, kæver. Vi snakkes. Hej, Danmark. Jeg havde været virkelig. Jeg på fly. Så sådan. Jeg kunne ikke engang skrive mig. Adam, beskriv landingen.
Det var kraftigt med, at jeg er 3-4 pints Guinness i udlandet. Jeg troede, det var det. Jeg troede, det var slut, det her. Men nu blev man bare bustet direkte ned på jorden. Det var ikke noget smooth shit, det var ikke som om, han prøvede det. Nej, men han bustede bare ned sådan der. Sørg for, at vi ikke kunne mærke, at vi ramte jorden, ikke? Så blev bare, han klaskede direkte ned. Altså, du bankede også hovedet ind i sædet foran, ikke? No more dick.